drejet vang, det strikker du ved, at du lægger garnet foran pinden, ligesom når du vil strikke helt almindelig vang. Og så går du ind bag i, sådan så at din pind, den kommer ud her. Så du går altså ind bag i masken. Her der har du masken, og så går du ind her bag i gennem hele masken. Sådan der. Og så strikker du bare masken vrang. Og jeg viser det lige en gang mere. Det er lidt akavet, men det er let nok. Det ser sværere ud end der. Så ind bag i her. Sådan der. Og så bare vrang. Uanset hvordan du strikker vrang.